På Københavns Akupunkturskole tilbyder vi akupunkturuddannelser og kurser af høj kvalitet. Uddannelserne er designet, så der er fokus på dig og din faglige og personlige udvikling. Skolen kombinerer teori og praksis i hele forløbet på en levende og lærerig måde. Du får omdannet din teoretiske viden til praksis, så du bliver stærk i undersøgelse, diagnosticering og behandling. Dette gør dig i stand til at behandle alle mennesker på alle niveauer af sundhed. Jeg hedder Anja Maj, og jeg underviser herinde på skolen. Jeg har undervist siden midten af 90'erne i alle mulige former for alternativ behandling. Og nu er jeg herinde på skolen, og det er jeg rigtig glad for, fordi jeg synes, at vi samtidig med at skabe en god atmosfære får uddannet nogle super dygtige og meget kompetente terapeuter. Skolens undervisere er uddannede akupunktører og har desuden baggrund som f.eks. fysioterapeut og sygeplejerske med mange års erfaring inden for både vestlig og østlig medicin. Det betyder, at du lærer at mestre akupunkturen fra flere vinkler, hvilket nuancerer og opkvalificerer din forståelse af faget. Hej, mit navn er Rikke Godthjælp. Jeg underviser på Akupunkturskolen i København. Jeg underviser i øreakupunktur. Jeg er selv uddannet akupunktør, zoneterapeut, aurikulomediciner og postolog og har rejst i ind- og udland gennem de sidste 8 år. Skolen har egen klinik, Meditalklinik Danmark. Dette giver dig mulighed for selv at behandle klienter på klinikken. Behandlingerne foregår under professionelle omstændigheder med kyndige akupunktører som supervisorer. Akupunktur vinder stadig større indpas inden for alle områder af sundhed. Her på skolen er du sikret et højt, fagligt, praktisk og menneskeligt niveau. Dette gør dig i stand til at imødekomme de krav, du bliver stillet overfor som akupunktør i alle arbejdsmæssige sammenhænge. På Københavns Akupunkturskole arbejder vi med det hele menneske ud fra et positivt menneskesyn. Vi søger at opdyrke de energimæssige ressourcer, som alle besidder, og har fokus på dig og din relation til de mennesker, du skal behandle.